Torsdag aften kl. 18.30 på Komfur får vi besøg af en fantastisk vinmager. En vinmager, der hedder Jens Heinemeier, der kom ned fra Johanninger i Tyskland. Vores dygtige kokke har sammensat en menu, hvor vi har så taget nogle af hans fantastiske vine, og så lavet et godt match dertil. Vi har blandt andet noget bakksanart, vi har noget kalvesteg, som vi går ind og finder nogle af de vine, som der passer rigtig godt dertil. Johanninger, hele huset der, de har marker i både Regnhesten, Regngav og Nare, og med et meget, meget varieret jordbund dernede. Blandt andet har de fyldigt dernede, som er den her røde skifer, som giver den her helt specielle, lidt røget smag til vinen. Han kommer ned, vi har jordprøve på det hele, så I kan sagtens se det. Han kom ned, og han er meget passioneret, så han fortæller rigtig, rigtig godt om det. Han er god til engelsk, så det er til at forstå. Og så har vi bare en rigtig, rigtig hyggelig aften. Der kommer også en lille overraskelse derind, men mere vil jeg ikke røbe nu. Vi ses på torsdag.